Hvad er det, I skal lave her i aften? Vi er med i gysaften. Er I slet ikke bange for, at børnene de vil komme til at græde? Selvfølgelig så er det altid en mulighed, men igen, det er noget, de må komme over, hvis det er. Hej, hvad er du i gang med at lave her til i aften? Jeg er ved at lave noget suppe, som folk de kan komme og få noget af, til, når de har været inde i spøgelseshuset. Hvad betyder det for dig, at du er med i sådan noget her? Jeg synes, det er meget sjovt, plus at jeg vil se, hvor mange små børn jeg kan få til at ramme loftet i løbet af aftenen. Det er sådan det personlige mål. Hvad er du allermest skrækkeslagen for? Tja, at det ikke bliver uhyggeligt. Så hvis det ikke bliver hyggeligt, så vil du tisse i bukserne? Nej, Nick, det er noget møg. Hvordan synes I, at turen den gik? Den var meget uhyggelig. Hvordan synes I, at turen den gik? Sjovt. Jeg har ikke prøvet, så jeg ved det ikke. Sjovt. Hvornår?